så er der forjul, havde han sagt. Det var kattens. Og har været søstrene Grene. Jeg har ligner 500 bombede lokummer, men det er ikke min nabos skyld. Det er heller ikke min underbogs skyld, og det er heller ikke min kats skyld. Vel? Nå. Nej, det kan man se. Hun er enig. Men det er min skyld. Ellers er der en eller anden klatretyv, der er kommet ind og har råd til. Men det skal så siges, at det kun er bordet faktisk næsten. Ja, og det er så mine fødder, de er fine, ikke? Jeg har nemlig fået på dem. Nå, og det der, nu siger du sikkert, nej, det er ikke rent vasketøj, men det er det faktisk. Det er rent vasketøj, som jeg bare har været for slatten til lige at få sat i skabet endnu. Men det kommer det om lidt her, når jeg lige har et fisk. Fileter.